Jeg hedder Nanna Rytter Nielsen. Jeg er 33, og jeg har startet firmaet Shabina ShaveSafe. Jeg startede det på grund af, at jeg tog et iværksætterkursus på RUC, hvor man skulle lave en forretningsplan og ligesom få en idé til et produkt. Og det var ligesom starten på mit eventyr, hvor jeg så udviklede ShaveSafe. ShaveSafe fungerer på den måde, at man tager noget barberskum, sprøjter i hånden, eller op på benet, hvor man nu skal barbere sig, og så barberer man henover. Det er antibakterielt og desinficerende, så det går simpelthen ind og eliminerer de bakterier, der er årsag til, at man får knopper og indgroede, når man barberer sig. Når jeg snakker med folk, så er de altid sådan, hvordan kom du på ideen? Og bare sådan, jamen, jeg kom på den, fordi jeg havde et problem, og det kan folk relatere sig til. Faktisk så gjorde jeg også det, at jeg gik rundt til rigtig mange skønhedsreaktioner og bankede på og kom med goodiebags og spurgte, om de ikke godt ville prøve produkter, fordi jeg vidste jo, når folk prøvede det, hvis de havde problemer, jamen, så ville de også kunne lide det. Og det gjorde også, at der var rigtig mange, der har skrevet om produktet. Jeg ved, der er rigtig mange, der sidder med sindssygt gode idéer til, hvordan man lige kan gøre et eller andet bedre, eller ændre noget, eller en helt ny ting, der ikke er blevet tænkt på. Og jeg kan kun anbefale at komme i gang med det, få det prøvet af. Og specielt fordi, hvis du allerede sidder lidt og har lysten, så kommer den højst sandsynligt aldrig nogensinde til at forsvinde, og det bliver kun sværere og sværere, jo ældre du bliver. Og det bliver sværere og sværere i forhold til at skulle få det til at hænge økonomisk sammen. Så at se at komme ud over stepperne, og der er så mange steder, man kan få hjælp. Så helt klart, kom i gang.